på min kanal, og i dag skal jeg lave en video om udspørgende andre Roblox. Ja, jeg har det andet serie. Det er bare en anden server, så jeg skal lige lave avatar. Men jeg har stadig ikke avatar fra sidste gang. Det er nogen, der plejer om aftenen, når jeg har sådan tid, så plejer jeg bare at lave video på en gang. Men lad os starte med at lave avatar, som jeg har fået fra sidste gang. Ui. Jeg er færdig med min avatar. Jeg har lavet den lidt om. Men nu skal vi udspørge. Ej, den er meget sej. På engelsk, og I kan selv se, at jeg gør det. Eller nej. Nu har jeg lavet den på engelsk. Og ikke hvordan kommer man ind? Sådan der. Ej, jeg vil godt sove her. Men kom, vi skal udspørge nærden. Ej, jeg blev banet. Ej, det er alt for ondt. Ej, jeg sidder meget. Okay, lad os gå i en ny hus. Jeg synes, det der er min hus. Hvem er inde i min hus? Hvem er inde i min hus? Hvem var inde i min hus? Er I mærkelig, eller hvad til min hus? Ej, det er mig. Okay, hello girl. Hi. Ej, mærkelig server. Druk den på lappen. Hej, Michael Jackson. Og det er Sharoma kiosk. Sharoma kiosk. Hvorfor har de banet mig din lår? Sharoma kiosk. Vi vil have Sharoma. Sharoma kiosk. Okay. Cute girl. I am a cute girl. Jeg laver en anden serie i morgen. Så hej hej.